Så er det nu CSS. Tid til at hylde verdens største filmindustri, fordi Hollywood er fjollywood, men Bollywood, bring det på. Glemmer ikke hvor jeg kommer fra eller mit hood. Fra CSS til Bollywood, slik mig en mango breeze. Det er akut, dans til trin, der er lidt for starter som en slumdog på barberne med barter, med ambitioner om at sprede karma i mit kvarter. Men Brahma havde planer om at jeg skulle blive til mere, så jeg gav mig selv til drama og teater. Og nu står jeg ligesom Shah Rukh Khan eller Akshay Kumar. Jeg vil ikke have dine penge, jeg vil have al den kærlighed du har. Tænder lys i folkets øjne, fra kyst til kyst. Repræsenterer 4037 Mumbai Øst. Det er så funky. Drikker min gin indisk ligesom Bombay. Født på ny, reinkarneret. Med ved dans, så der serveret. Glemmer ikke hvor jeg kommer fra eller mit hood. Fra CSS til Bollywood, slik mig en mango breeze. Det er akut, dans til trin, der er lidt forbudt. Bollywood, Bollywood, selvom de engelske kolleger, de bliver flere og flere, bliver vi ved med at servere sprøde film på DVD. Jeg dømte dem ikke på omslaget, men på det der inde i. For det er vores shit du vil have, hvis du vil have det på hindi. Vi synger bedre, danser bedre, optager film federe steder, nyder livets glæder, går i 1000 gange flot og klæder, ærer vores fædre. Og dem der fortjener hæder, sætter Hollywood på plads med flere fyldte biografsæder. Det er så funky. Drikker min gin indisk ligesom Bombay. Født på ny, reinkarneret. Med ved dans, så der serveret. Glemmer ikke hvor jeg kommer fra eller mit hood. Fra CSS til Bollywood, slik mig en mango breeze. Det er akut, dans til trin, der er lidt forbudt. Bollywood, Bollywood, shake den røv for Bollywood. Deler ud af kærlighed, Taj Mahal. Et særligt sted, skal mod øst. Og du skal med til Madras, og den er blød. Du gør det svært at sige nej til kød. Jeg vil spise dig ligesom brød. Kig mig i øjnene og sig mig du har lyst til en nat fyldt med Kama Sutra. Glemmer ikke hvor jeg kommer fra eller mit hood. Fra CSS til Bollywood, slik mig en mango breeze. Det er akut, og dans til trin, der er lidt forbudt. Yeah. Giv den op for yeah. Frontallapperne elsker jer. Vi sender karma til dig, og dig, også lidt til dig. Yeah. Tobi Productions vender plader som varme narnbrød. Og Maja fra Voice, også i E på det track igen. Lyrisk visdom som DJ Dalai Lama, med toner serveret direkte fra Nirvana.